Goddag og velkommen til den lille opgavelejr, som hedder Gæt en nyhedsgenre. Den første genre, vi kigger på, er interviewgenre. Interviewet bruges i politisk journalistik, når det gælder om at bringe den interviewedes holdning til bestemte spørgsmål frem. Journalisten skal spørge som en provokatør. Hun skal forsøge at stille et spørgsmål, der går på tværs af interviewens fremstilling. Interviewet er ofte bygget op efter princippet om konfrontation og rummer sjældent en konklusion eller opsummering. Journalisten skal give den interviewet en reelt modspil gennem sine spørgsmål. Tror du, det er et meningsinterview, så tryk her. Eller tror du, det er et faktainterview, så tryk her. Denne genre har til formål gennem den interviewet at give læseren en bestemt stemningsoplevelse. Genren har mere samtalens form og indgår ofte som element i oplevelsesjournalistikken. Den interviewede optræder i rollen som vidne i en sag. Det er underholdningsinterviewet, så tryk her. Tror du, det er stemningsinterviewet, så tryk her. Vi går nu over til genrerne, der ligger under opinionsgenrerne. Enhver avis med respekt for sig selv bringer en daglig leder eller spids. Den giver udtryk for avisens holdning til et aktuelt emne. Tidligere, da avisen var direkte bundet til politiske partier, var lederen ofte skrevet af chefredaktøren af stor betydning for partiet. De gav partiet en fornemmelse af vælgerholdning i avisens læsekreds, og omvendt kunne de understrege partiets særlige standpunkt over for læserne. Denne direkte betydning har lederne ikke længere i det danske samfund. Til gengæld er de stadigvæk af betydning for den samfundsdebat, de aktive læsere herunder professionelle politikere deltager i. Endelig spiller avislederne nationalt som lokalt stadigvæk en rolle for hele den offentlige administration. Embedsværket kan bruges ledersynspunkterne som pejlemærke for opbakning til eller modstand imod nye idéer, konkrete planer eller i det hele taget. Forvalt dette af kommentarer, så tryk her. Tror du derimod, det er lederen, så tryk her. I de senere år denne genre blev det næsten selvstændig journalistisk genre. Genren er en ø i nyhedsstrømmen, som læseren, seeren eller lytteren kan redde sig op på for at skabe sig et overblik over udviklingens retning, inden han eller hun på ny rives ned med strømmen. Genren er som regel fremadrettet. De vurderer, hvad konsekvensen kan blive i morgen af dagens beslutninger eller handlinger. Det er særligt den politiske eller samfundsøkonomiske journalistik, der gør brug af genren, men de er sandsynligt også kendt fra sportsjournalistikken. Tror du, at dette er en analyse, så tryk her. Tror du derimod, det er en baggrundsartikel, så tryk her. Vi går nu videre til de udvidede nyhedsgenre. Denne genre er forholdsvis ny, men i virkeligheden er det en genskabt genre. Journalisten går ud og oplever begivenheden, og ved at kombinere den med fakta vedrørende begivenheden, fortæller han sin historie. Genren havde naturligt nok sin storhedstid før de æterbårne mediers fremmarch. Det var ikke nok, at journalisten interviewede generalen i krigen fjernt fra den hjemlige læserkreds. Han måtte også beskrive krigens udvikling, rædslerne og de storladende øjeblikke. Så kunne læseren danne sig sine egne billeder af den. Forskellen fra nyhedsreportagen er, at denne genre er mere subjektiv. Den mest berømte artikel i dansk journalistik er fra Herman Bang. Tror du, at genren er oplevelsesjournalistik, så tryk her. Tror du derimod, det er kampagnejournalistik, så tryk her. Det var alt, hvad vi havde til i denne opgave. Håber I nød vores lille leg. Hej. Korrekt. Mener du virkelig det?